Okay, så jeg er lige kommet hjem fra USA, og der købte jeg den her skoletaske. Så nu skal vi gøre den klar. Sådan fylde den op med ting og det. Så i den forreste lomme, lige her i, skal jeg have min madpakke. I den her lomme skal jeg have min penalhus. Her kan jeg også sætte blyanter ned i, så jeg kan høre alt det der. Ja. Her kan jeg sådan stoppe blyanter eller 2 ned i, bare sådan. Hvis jeg ikke magter til hele mit penalhus op. Og fordi det er sådan et kæmpe stort rum, så tænker jeg også godt, at mine høretelefoner kan være her i. Så er det her lille rum oppe i toppen her. Det bliver et emergency kit bag rum ting. Ja. Og så det store rum bliver selvfølgelig til alle mine bøger, min computer og mine mapper og alt det der. Her kan man faktisk se sådan den lille emergency bag. Og så lige sådan der. Sådan. Men nu skal jeg fylde den op. Og der er selvfølgelig også de her 2 ved siderne, som er drikkedangsholdere. Dem har 2 af, hvilket jeg elsker. Okay, så i den første, der skulle madpakken være. Den kan vi ligesom ikke putte i nu. Så vi går videre til min penalhuslomme. Her er min penalhus. Så først har vi sådan en lommeregner, selvfølgelig. Kuglepinden. Den kan viske ud. Highlighters. En læbetint. En blyant. En saks. En lim. En lineal. Og et viskeled. Jeg har også en blyantspidser. Den stod lige hen på mit skrivebord. Ja, og så fandt jeg lige en mere blyant. Godt, den sætter vi også lige i. Sådan. Og 2 sekunder. Sådan. Der kunne alt være. Jeg putter først mine høretelefoner i. Så putter jeg en blyant ned i en af de her blyantslommer. Og så putter jeg min penalhus i. 2 sekunder, det er lidt mærkeligt. Okay, jeg er med at putte min penalhus i først, og så mine høretelefoner. For mine høretelefoner skal alligevel ligge i min skuffe over i skolen. Så her kan man faktisk også hænge en nøgle, for eksempel hvis jeg har lyst til at cykle i skole eller sådan noget, så kan jeg hænge den der. Det er meget smart. Nu skal vi lave næste lomme som emergency, men det gør vi i næste video. Part 2!